Velkommen til den her præsentation af Bossards Smart Factory Assembly. Det er en løsning, jeg nu vil gennemgå her ganske kort på det her webinar, og lad os bare give os i kast med det. Smart Factory Assembly er en løsning til produktionsoptimering, og det er en måde at kombinere optimal processtyring med digitalt forbundne smart tools, digitale montagevejledninger og på den måde få sporbarhed af sin produktionsdata og sine kvalitetsdata. Så man kan ganske kort sige, at det er en netværksforbundet produktion, hvor alle trinene i montageprocessen de bliver forbundet digitalt. Måden det foregår på, det er, at man i sagens grundkerne har den her platform, montageplatformen, som der hedder ELAM. ELAM er en Internet of Things platform, som der skaber forbindelse ned til arbejdsstationen eller montagestationen, hvor at man har nogle forskellige værktøjer, robotarm, alt det equipment, man må have og udstyr, man må have nede på sin arbejdsstation, jamen det kan man skabe forbindelse til. Samtidig skaber det forbindelse den anden vej op til ens digitale systemer, så det vil sige der, hvor du får ordre ind, der, hvor du har tegninger, bills of materials osv., ens ERP-systemer, der kan du skabe forbindelse den vej. Så det er en måde at forbinde den digitale del af virksomheden med den fysiske del, hvor at montagearbejdet bliver udført. Og nogle af de udfordringer, som Smart Factory Assembly det løser, det er listet op her i 6 punkter. Først og fremmest er det de analoge og manuelt indstillede værktøjer, jamen de bliver simpelthen erstattet af digitale værktøjer, som der bliver indstillet på en computer, og som derefter fungerer ud fra de parametre, man nu har indstillet dem til. Og det skaber en meget højere sikkerhed, dels for montøren, men også for hele processen og for produktkvaliteten. Så er der punkt 2, de papirer, som man har i produktionen, montagevejledninger, kvalitetsrapporter osv. Alle de her papirer, jamen det bliver erstattet af digitale dokumenter i stedet for. Så man undgår det her med, at der nogle papirer, man skal sørge for at opdateret, fordi man kan bare sørge for at opdatere det digitalt, og så er det ens på alle arbejdsstationer. Punkt 3, det omhandler onboarding og oplæring af nye medarbejdere. Fordi at Smart Factory Assembly er baseret på den her digitale platform, hvor man har montagevejledninger digitalt, jamen så kunne man faktisk sætte en hvilken som helst person til at udføre et stykke arbejde på en montagevejledning. Det er i hvert fald det, der er tanken. Og på den måde, så behøver man ikke erfaring for at samle et produkt, og man kan derfor skabe en meget hurtig og agil oplæring af nye medarbejdere, fordi de bare skal følge de trin, der nu er i montagevejledningen. Trin 4, eller punkt 4, jamen det omhandler variationer af produkter og kompleksitet af produkter, fordi et produkt kan godt have høj kompleksitet, så længe man er Smart Factory Assembly, fordi det er bygget op i trin, og det er bygget op efter Pukka-Yogi-konceptet, så man kan ligesom ikke lave fejl, så længe du følger de trin, der er i montagevejledningen. Fordi at værktøjet er sat op med de rigtige parametre, og fordi at trinene er bygget op således, at fejlene ikke kan ske. Derudover kan man også have mange variationer eller varianter af produkter, fordi at man bare kan låne en ny varianttype op på sin skærm, og så vil montagevejledningen og hele montagestationen faktisk designe sig efter den variant, der nu skal til at producere. Så har vi det femte punkt, som der er kvalitetskontrol. Fordi at man har den her proces, hvor at alle trinene i montagen, de bliver logget, og al den data, den kommer ind, også fra værktøjet og fra de komponenter og alt det udstyr, man har, al den data, der kommer ind i systemet, og på grund af det, jamen så kan man få en masse kvalitetsdata ud af det her. Så det vil sige, det som man tidligere skulle gennemgå manuelt, hvor man skulle sidde og gennemgå produkterne og kigge på, om man har levet op til sine kvalitetsstandarder, jamen det kan du bare se i systemet, fordi at processerne er bygget op på den måde, som de er. Så at man skal ligesom opnå den rigtige kvalitet, før du kan gå videre til den næste trin, og på den måde er der indbygget en kvalitetssikring i det. Derudover kan du også i sidste ende få en kvalitetsrapport ud på dine produkter, så du kan se et bestemt produkt, hvem det er samlet af, på hvilken tid, hvordan de har udført trinene, om de har gjort det på den rigtige måde, eller de har sprunget noget over,
manuelt, for det kan man godt, hvis det er, at man fejler. Men det vil alt sammen komme frem i den her rapport i sidste ende, hvor så man kan se, om der er nogen fejl eller andet. Derudover kan du også se, hvor mange newtonmeter, for eksempel hver enkelt lille skrue, bold eller møtrik er spændt med. Så du kan se, om der er noget, der er spændt for meget, eller noget, der er spændt for lidt, og på den måde identificere, hvis der er kvalitetsproblemer. Punkt 6, der omhandler data. Fordi at du har alle det her udstyr sat op med dine digitale systemer, så får du en masse data ind, og du får en masse data ud. Det vil sige, at du får sporbarhed med din produktion, du får gennemsigtighed med hele din produktion, og som produktionschef, der kan du få indsigt i, hvordan produktionen kører hele tiden igennem den her real-time data, man får ud. De tre hovedområder, som Smart Factory Assembly har påvirkning på, jamen det er først og fremmest procesplanlægningen, hvor at workflowsene de bliver designet. Så det er her, at de sidder og bygger de her Pokoyoki-systemer, hvor at man skal gennemføre nogle trin for at komme videre til det næste. Så er der montagen. Det er dem, der udfører montagearbejdet, dem, der ligesom gennemgår de processer, som procesplanlæggerne de har designet. Og så er der kvalitets- og produktionschefen, eller produktionsledelsen, som der er dem, der holder øje med produktionens drift i helheden, og hvordan det kører. De har transparens igennem processerne, og hvordan det forløber sig ud i produktionen, og de har sporbarhed på alle produkterne igennem den data, de får ind. Hvis vi starter med at kigge lidt nærmere på montagen, så kan en station se ud som den her, hvor at man ude i venstre side har en skærm, hvor at ens montagevejledninger de er blevet gjort digitale, og alle dokumenterne faktisk er digitale og smart bygget op. Så har vi punkt 2, det forbundede værktøj eller udstyr. Det kan være et stykke værktøj, som personen står med her, eller det kan være de kasser, der er foran ham, der lyser op alt efter, hvilke komponenter, der skal bruges. Så er der punkt 3, ud til højre, al den data, der kommer ud af processerne, når man bygger det op på den her måde. Og det er jo så data, der kan bruges til analyse efterfølgende. Noget af det udstyr, man kan connecte til systemet, det er vist her. Det kan både være skruemaskiner, nittemaskiner, kameraer, scanner, sensorer, vægte, robotarm, kameraer og også de her Bossart Smart Labels og Pictolite-systemet. Og det her fysiske udstyr, det bliver så connectet via internettet til den her Internet of Things-platform, som der har connection til til softwaren, som der viser montagevejledningerne. Og på den måde så spiller hele systemet sammen, og man kan indstille de parametre, som udstyret skal bruges med. Så det vil sige, hvis en skruemaskine den skal spænde med 20 Nm, og det skal den gøre 3 gange, jamen, så ved man, at i step 3 af den her montageproces, jamen der skal den spænde med så meget, og så vil skruemaskinen automatisk være indstillet til det. Hvis den så i step 4 skal spænde med et andet, nogle andre parametre, jamen så vil den automatisk indstille sig efter det. Så der kan ligesom ikke ske fejl, fordi at montøren selv skal stå og indstille det, og der bliver også bare en masse tid på, at montøren ikke skal stå og indstille værktøjet og alle de andre komponenter. På den sags skyld. Ja, her er igen et billede på, hvordan det kan se ud. Man har en skærm ude i venstre side, nogle kasser med komponenter og noget værktøj. Og hvis man kigger på kassen ud til højre med den lysende label, jamen så lyser den op, fordi at man i det her trin skal have fat i den komponent, der ligger op i den kasse. Foran i midten er der et tårn med to platforme, der kan rotere, og de drejer sig efter, hvilke komponenter, der skal bruges, sådan så at montøren altid har dem lige foran sig. Fordi det er en digital platform, jamen så kan den blive loadet op på forskellige digitale platforme. Så det vil sige, om du har en iPad eller du har en monitor fastmonteret på en montagestation, det er sådan set ligegyldigt.
Så du kan faktisk have det på en iPad i en proces som den her, hvor at montøren skal gå rundt og montere forskellige komponenter på det her køretøj. Jamen, så kan han have det på en iPad og være fleksibel på den måde. Det er en måde at gøre det på. Hvis vi så springer videre til procesplanlægningen, så vil deres view se sådan her ud, at de har et system, hvor de kigger ind i, hvordan kan vi bygge montagevejledningerne på den bedst mulige måde. Og det er ganske simpelt. De har et flowchart, men de bygger op igennem nogle kasser. Du trækker en kasse ind, der siger start, og så kan du trække en kasse ind, der siger, nu skal der være en manuel montage. Og så kan du skrive, hvad der skal foregå i den, hvilket udstyr, der skal være connected til, hvad parametrene for udstyret skal være, og du kan sætte billeder ind. Og på den måde kan du opbygge en proces. Så kan du sætte et nyt trin ind, og et nyt trin ind, og et nyt, og til sidst så kan du have en afslutningsproces. Hvis man så har ændringer til det her system, jamen så kan du gå ind i den montagevejledning for den variant, du nu skal ændre. Og så kan du lave dine ændringer og trykke upload og udgive. Og så snart du udgiver det, så vil alle montagestationer, hvad end det er internt i din produktionshal, der hvor du sidder, eller det er på den anden side af jorden, jamen så vil det alt sammen blive indstillet hertil, sådan så de alle sammen har den nyeste version, der er up to date. Hvis vi så springer videre fra procesplanlægningen over i kvalitets- og produktionsledelsen, så vil de få et view, der ser sådan her ud af systemet. Det er et dashboard, hvor de kan indstille de KPI'er, de har lyst til at se. Så hvis de gerne vil måle på takttiden ude i produktionen, jamen så kan de få det op her, og de kan se, hvor produktive de forskellige stationer er. De kan identificere, hvis der er nogle flaskehalse, eller der er nogle steder, der skal optimeres. Det vil altså foregå inden for det her dashboard, som man selv kan sætte op alt efter, hvilke KPI'er man har lyst til at måle på. Al den data, der kommer ind, den er altså real time, så man kan se, hvordan produktionen kører pt. Men man kan selvfølgelig også se en masse historisk data på et mere overordnet plan. De fordele, der er ved Smart Factory Assembly, det er, at der er 100% sporbarhed og transparens af alle montageprocesserne, og det leder til en produktivitetsforøgelse på op til 15%. Så er der 4 gange hurtigere skift mellem produkter, og 90% reduktion i oplæringen af nye medarbejdere. 50% hurtigere udarbejdelse af arbejdsinstruktioner, og en øjeblikkelig erstatning af det papirarbejde, man måtte have, samt den her automatiserede kvalitetskontrol. Nogle af dem, der har oplevet de her fordele, jamen det er de virksomheder, vi har her. Det er nogle af vores eksisterende kunder. Vi har nogle i luftfart, nogle i energiindustrien, forskning, medicinal laboratorie, automobil og batteri, og også i mekanikindustrien. Så det er nogle store virksomheder, som der allerede har Smart Factory Assembly, fordi de gerne vil optimere deres produktion. Så Smart Factory Assembly, for at gøre det kort, jamen det er en måde at skabe vejen til digital montage.